Vi er taget på producerseminar her på Artlab i København. Vi er her jo for at nørde. And there's a stereo signal, split it into the low frequencies. Hvad delte det op? Vi er her jo for at nørde. And I'll try to keep this as easy to understand as possible. Vi står her til producerseminar på Artlab i København, hvor vi har Jon Broland kørende med en god classic jam her. Jon Broland er en af dem, der holder oplæg her i aften. Bassist og filmkommunist og producer. Og her står jeg med Halfdan. Du er Halfdan E. Du er sørme også producer og filmkommunist og musiker. Vi er her jo for at nørde omkring vores yndlingsprogram. Eller et af dem er det jo selvfølgelig ikke, men vi kommer mange forskellige steder fra, og vi bruger alle sammen det her program, som er, hvis folk ikke ved det, så er det et rack med en masse moduler i, man kan lave en komplet produktion i, uden noget andet. Og det har en ret høj fun factor. Du er også bruger af Reason, eller hvad? Ja. Jeg har ladet mig fortælle, at du faktisk via omvej har leveret nogle lyde til Reason. Ja, jeg kan så også afsløre her, at jeg faktisk også har brugt dine samples en hel del. Det er ikke meget uoverskueligt i virkeligheden med alle de der racks og de der ting. Var det ikke svært at komme i gang? Det er bare nemt at arbejde med, og det er jo herligt, når ting er nemme. Så kan man jo lave noget kunst. Vi er her jo for at nørde.